Velkommen til første video om fotokemi på kemi B-niveau. Den her video skal handle om, hvordan at lys og molekyler de kan interagere med hinanden gennem processerne absorption, emission, refleksion og transmission. Og i det forbindelse skal vi også se på nogle spektre. Men først lidt om, hvad lys er. For lys er noget ganske andet, end vi har beskæftiget os med i kemi indtil videre, fordi alle kemiske stoffer jo består af atomer, og atomer har masse. Det har lys ikke. Så lys er grundlæggende noget andet. Og man kan grundlæggende tænke på lys ud fra dens karakteristika, både som en partikel og som en bølge. Og det har godt virket sådan lidt sjovt, at den ligesom både tænkes som bølge og som partikel. Jeg kan meget godt lide at tænke på det på den måde, at det er lidt ligesom at have sådan en tredimensionel cylinder. Den kan man sådan se er tredimensionel, men man kan også godt snurre den rundt og ligesom kigge på den todimensionelt fra en side, så ligner det rigtig meget retankel. Og fra en anden vinkel, så kan man sige, det rigtig meget ligner en cirkel. Og det er jo ikke forkert ligesom at tage de her to todimensionelle anskuelser på, hvad en cylinder er, men det er mere helhedsorienteret, ligesom at tænke på den som et tredimensionelt objekt. Så derfor vil vi nogle gange referere til lys med egenskaber, vi normalt forbinder med bølger, og nogle gange forbinder med partikler. Derfor tegner man også typisk sådan symbolisering af, hvad en bølgepartikel er, med sådan en bølget pil, og man kalder sådan en partikel for en foton. Og med den grundlæggende forståelse af, hvad lys er, så kan vi begynde at kategorisere det. Og det gør man typisk ved at dele det efter bølgelængde eller efter frekvens, og de to ting er meget stærkt relateret til hinanden, jævnfør den her formel. De er omvendt proportionelle, og lysets hastighed er ligesom proportionalitetskonstanten. Og kigger man herind på figuren her, af det elektromagnetiske spektrum, så kan man se, at bølgelængden ligesom angivet hernede, frekvensen heroppe. Bølgelængden er i meter, så de længste bølger, det er radiobølger, lidt mindre er mikrobølger, så kommer infrarøde bølger, synlig lys, UV-lys, røntgenlys og gammalys til sidst. Og det er også ret værd at vide, at når man går ned i kortere bølgelængder, så bliver energien højere, så de mest energirige typer er ligesom til venstre her. Det betyder også, at kigger man på synlig lys, så er forskellen der sådan set blot, at for eksempel fra blåt til rødt lys, der er bølgelængden ligesom længere i det røde lys, og det betyder omvendt også, at energien i blåt lys er højere. Men nok om, hvad lys er, nu skal vi se på, hvordan det kan interagere med materiale. Og første interaktionsmulighed, vi skal se på, hedder absorption. Det er dybest set det, der foregår, hvis en foton af lys rammer noget materiale, og ligesom bliver optaget i det materiale. Når det sker, så vil det her materiale, som ligesom bliver optaget, det vil få en højere energi, for det vil få al den energi, som fotonen ligesom er kommet med. Så lysbølgen forsvinder ligesom, men bliver optaget rent energimæssigt i det materiale, som vi har. Så det betyder på en eller anden måde, så bliver molekylet eller atomet her exciteret. Og det kan ske på flere forskellige måder. Så først og fremmest, så kan man lave en excitation af en elektron, så det vil sige flytte en elektron fra en eller anden indre skal ud i en skal lidt længere ude, så har den højere energi. Det kan også bare være at flytte mellem orbitaler, hvis man har lært om det. Man kan også se på, at ved at optage en foton, så kan nogle molekyler sådan vibrere eller rotere hurtigere, så er der også ligesom forbundet mere energi ved, at de gør det. Og endelig, så hvis man lader nogle fotoner og lys ramme nogle partikler, så kan det også bare være, at de bevæger sig hurtigere. Og det er sådan, at sådan rent energimæssigt, så er det generelt sådan, at de her elektronexcitationer, de er mere kostbare rent energimæssigt end vibrationer og rotationer, og til sidst de her sådan translationer mellem dem. Så dem vi vil opleve mest, når vi ser sådan fotokemi i det synlige område, det er de her elektroninteraktioner. Og når man skal se det her, så plejer man at visualisere absorptionen ved at tegne absorptionsspektra. De kunne se sådan her ud. Og det man dybest set tegner, det er hernede af x-aksen, der tegner man bølgelængden af lys, og I kan se, at det er sådan nogenlunde det synlige lys igen, og der er tegnet sådan en fin synlig lysbjælke, så man lige har holdt styr på, hvad bølgelængde svarer til hvilke farve. Og y-aksen, der har man normalt det, man kalder for absorbans. Hvad det mere præcis er, det kommer i næste video, men lige nu er det bare vigtigt, at det er et mål for, hvor meget der bliver absorberet af enkelte bølgelængder af lys. Og det, man kan bruge sådan nogle spektre her til, det er særligt at sige noget om, hvorfor en farve et bestemt stof har. For det vil være sådan, at den type af lys, man absorberer, vil have en eller anden farve, og den farve, man kan se på stoffet, det vil grundlæggende være den komplementære farve til det her. Så det her stof, der hedder Brilliant Blue, det absorberer rigtig meget af det her sådan
gullige orange lys, så det har nok den komplementære farve til det, nemlig blå, og det kunne navnet måske også være et hint på, men her er der et billede af, hvordan det ser ud, så det er bestemt blåt. Så skal vi til den næste proces, og den er grundlæggende det samme som absorption, bare det modsatte. Så det vil sige, at vi skal forestille os, at vi har et eller andet materiale, der har mere energi, end det ligesom behøver, og kan udsende noget af det i en foton, og så ligesom falde ned i energi. Det kalder man for emission. Og i og med, at det bare er det modsatte af absorption, så kan det også foregå på de samme måder som absorption, bare med modsat foretegn. Ikke? Så en elektron kan ligesom falde ned i en orbital eller en skal med lavere energi og udsende en foton. Et eller andet molekyle, der vibrerer, kan begynde at vibrere langsommere, eller rotere langsommere og udsende en foton. Og molekyler eller atomer, der ligesom bevæger sig rundt, de kan begynde at bevæge sig langsommere rundt og så udsende en foton. Og energien er stadigvæk samme koncept. Der er mest energi i fotoner, der ligesom bliver udsendt sådan med elektronoverførsler, som dem her. Og det er sådan set det. Når man kigger på spektra for emission, så er de dog grundlæggende anderledes end for absorption. Så de ser sådan her ud. Og man kalder dem også nogle gange for linjespektre, måske sådan rimelig obvious, når man sådan kigger på dem. Og det man kan se her, det er decideret lithiums emissionsspektrum. Og hver linje, der ligesom er tegnet her, er tegnet ved en bestemt bølgelængde lys, og så med den farve, der ligesom svarer til. Og hver af de her linjer svarer til en specifik sådan tilbagefald fra en elektron. Et eksempel kunne være den her orange streg her ved 610 nanometer, som jeg har hegnet ind. Det er tilbagefald fra en elektron i tredje skal til anden skal, sådan tilbage til grundtilstanden. Og sådan helt specifikt, hvis man ved, når man betaler, så kan man også få, at det er ligesom fra sådan en 1s2-3d-konfiguration til en 1s2-2p-konfiguration. Så det vil sige, hver af dem her svarer ligesom til en elektron tilbagefald. Og man kan sige, det understreger egentlig også den her pointe om, at det er typisk de her elektron tilbagefald eller optag, som vi fokuserer på i fotokemi, fordi farverne, som I kan se her, de korresponderer ligesom til de energimængder. Så lad os prøve at kigge på nogle andre typer interaktioner, nemlig dem, hvor der ikke rigtig er nogen interaktion mellem lyset og stoffet, og det kunne blandt andet være, hvis en foton ligesom rammer et stof og ligesom bare bouncer væk igen, så kalder man det for refleksion. Så der er altså ikke noget energitab forbundet med fotonen her. Det kan grundlæggende foregå på to måder. Enten så kan fotonerne sådan ramme overfladen og bounce væk igen sådan med samme ind- og udfaldsvinkel, eller også så når de rammer ned på materialet, så bouncer de væk i alle mulige retninger. Og det har grundlæggende noget at gøre med, hvordan overfladen på det materiale, man har med at gøre, det ser ud. Så det kan være regulært, eller det kan være diffust, og regulær refleksion, det er grundlæggende det, vi forbinder med spejle. Så der betyder vinkelen, lyset falder ind og ud fra ligesom noget, men så i diffuse overflader er det ikke sådan. En diffus overflade kunne fx være, at man tegner noget på et stykke papir, så betyder det ikke noget, om man ligesom ser det fra venstre eller højre side, det er samme tegning. Hvis man går forbi et spejl, så skifter spillet ind i spejlet, ikke? Og refleksionen sammen med absorptionen er også det, der gav anledning til farvedannelse, som vi så før. Så grundlæggende kan man også tænke på det på den her måde, at hvis der kommer lys i mange forskellige bølger, der rammer et materiale, nogle af de bølger, der bliver absorberet, nogle bliver reflekteret, så vil der jo grundlæggende være det, f.eks. i eksemplet her, at hvis det ligesom er alle de ikke-blå farver, der bliver absorberet, så er der kun de blå tilbage, der ligesom bouncer væk, og så er det jo den, vi ser, og så er det den farve, man ligesom også har. Sidste interaktion er transmission, som dybest set er, når der er ikke interaktion mellem lys og materiale, men lyset kan få lov til at passere igennem materialet, så hvis det er gennemsigtigt materiale. Og når jeg siger ikke interaktion, så er det jo igen den her pointe om, det er ikke energien i vores foton, der bliver forandret, men der har godt været nogle andre ting, der gør det. For eksempel kan man have refraktion i sådan et tilfælde her, det er typisk noget, man beskæftiger sig med i fysik, så det vil jeg ikke gå ind i, men man kan også have polarisering, og det har jeg lavet en anden video om, så den kan man drible over og se. Og det var grundlæggende sådan de fire måder, man kan have interaktionerne på. Næste video kommer til at handle om Lampers lov, hvor vi dykker ned i den. Der er quizzer og opgaver inde på hjemmesiden, så hygge med dem.